Yes. God aften. Kameraet slukket det. For som jeg har glemt at kigge på tiden. Du har ikke meningen, at jeg skulle fortsætte på det her. Glemt at skrue for her. Så lad os fortsætte, så jeg bliver ikke færdig. Og jeg vil uploade en masse videoer. Der er så 8 videoer på det her. Plus en her nu. Klokken er 8. Det her kamera er elendigt at optage med. Så nu er jeg at gøre det færdigt. Så man kunne lige se om jeg kunne trille dernede og lige få de der få morgen på og så stoppe, så må jeg fortsætte i morgen. Ej, ikke i morgen, en anden dag. Gider ikke det her i morgen. I morgen skal jeg lave noget andet. Jeg skal jeg læse om russisk T-64 kampvogn. Over 20 sider, så skal jeg se Star Trek og sådan noget andet. Jeg skal lige save her. Men problemet er, at det bliver ved med at derail. Jeg kan ikke bare, jeg er nødt til at bare lade den køre lidt, så brems. Jeg skal lige kigge, hvad der sker med mit upload. Så det tager 8 timer. 8 timer at lave det her. Så faktisk vi selv de der godsvogne, de ligger dernede og kommer til at zoome ind der, lad være med det. Og de godsvogne er dernede. Så man kan bare ikke nå, hvis vi triller dernede, så derailer den. Jeg tror, at den her Train Simulator Classic er langt over 10 år gammel og sådan noget.
tror han er rigtig gammel, jeg ved ikke, hvornår han er far. Om den er fra 2010, før 2010, det kan også godt være, at den er det, det tror jeg, den er. Jeg kan ikke huske det. Så det kan godt tage en time, inden vi der, lige dernede. Det kan godt tage en time at komme ned til den åndssvage fabrik. Det er jo helt vildt, men det kan det altså godt gøre. Lad os bremse, vi kan ikke ramme 2% mere, fordi nu er vi træt. Lad det bare være på 4, jeg kan ikke ramme 2, fordi jeg vil være træt nu. Der ramte jeg 2% på bremsen. Det er en kvart millimeter. Kvart millimeter, man skal rykke musen, det kan man næsten ikke gøre. Hvis to er ikke stoppet, nu står 0,1. Så. Og bremsen af. Jeg vil lige tage en tør cola. Det kunne meget rart, man kunne trille dernede, men det kan den. Tror ikke, du kan trille her. Lige dernede til sådan derailet inde. Lige her min flis tøj på. Jeg skal op og klikke der 600 gange som sokker på. Jeg skal op og sidde og klikke 600 gange.
så kunne være rart, at man ikke kunne trille hen og bremse på de vogne på, men så nemt er det desværre ikke. Nogle gange kan man godt, men ikke lige her. Så jeg tror gerne, jeg vil bremse derhenne ved sporskifteren. På brems hen ved sporskifteren her, så lad den trille en gang mere, så bremse den sidste gang tæt på vognene, og så tage bremsen af, og så lad den koble på, og så save, og så prøve at lade den trille. Gør det. Holder også lidt vogn derinde. Holder nogle vogn der. Hvis man kører hele vejen igennem forinden og toget igennem, så forinden kan køre derinde og tage de vogn på forinden og trække dem ud og putte dem ind på en af de spor. Og så køre forbi hele vejen frem igen og så bakke ind og få dem på. Det synes jeg, vi skulle gøre, men det bliver ikke i aften. Det kan vi simpelthen ikke nå. Det tager flere timer at gøre. Så vi skal lige have de vogne på her. Jeg skal faktisk så lyst til at bremse nu. Nok til at bremse to gange mere, som der, og endnu en gang mere. Altså, det oprindelige mål i gamle dage, det var at samle alle godsvogne på hele linjen og alle lokomotiverne i et kæmpe langt tog. Det var det oprindelige mål, vi kunne så også prøve at gøre. Men jeg har lavet sådan en challenge. Train Simulator Classic 400 Cargo Wagon Flight Train Challenge. Så kunne jeg, hvis jeg kan gøre det, så kan jeg så putte 500 vogne på.